Mikkel, vil du ikke lave et spil? Og jeg synes faktisk, det var en rigtig god idé. Hvem starter? Dig. Nej, mig. Okay. Jeg spiller på, Mikkel. S. Kan du lide nogen fra klassen? Nej. Jo, der må være en. Okay. Jeg er ærlig. Så er det Alberte. Ja. Hvem kan du egentlig lide? Ikke nogen. Vi ses, jeg skal sige. Hovedet først, så kan man ikke se det. Præcis. Go. Ej, okay, Mikkel. Ja, hvordan nyder man noget? Okay, er klar? To.